Se, det her, det forstår jeg bare ikke. Jeg mener, hvis det ikke er en reklame, hvorfor så skrive det? Jeg forstår simpelthen ikke, hvad personen, der har lavet det her, har tænkt. Altså, hvad mener de? Det kan godt være, det er bare mig. Det kan godt være, bare mig, der ikke forstår det. Eller måske har jeg bare ikke forstået den her, altså konteksten, det er skrevet i. Måske har det været en eller anden speciel situation, jeg ved det ikke. Men det er jo det, der udfordrer i kommunikation, er det ikke? Det der med, hvordan jeg forstår noget, hvordan du forstår noget. Hvordan situationen spiller ind, ikke? For det påvirker jo en. Det påvirker jo det hele. Hvordan har jeg det? Hvad forstår jeg? Hvordan har I det? Hvad forstår I? Hvad er hele konteksten? Så det vil også derfor, det er så svært, det der med kommunikation, ikke? Eller det kan det i hvert fald være. For eksempel, hvis man skal indkalde til et møde, eller til events, eller hvis man skal holde et møde for den sags skyld, eller informere noget til kollegerne, eller i det hele taget bare prøve at kommunikere med omverdenen, ikke? Det er svært at sikre sig, at ens budskab rent faktisk bliver forstået sådan, som man gerne vil have det. Men der er noget, man kan gøre. Gudskelov. Man kan komme til kommunikationsugen i uge 20 på Conventum. Så det synes jeg, du skal gøre. Du skal komme til kommunikationsugen uge 20 på Conventum.